Hvem har tisset på brættet ude på toilettet? Hvem har spist det sidste stykke kage, der lå på skærebrættet? Hvem har lukket foran i mors og fars stue? Hvem har lagt en kæmpe lort i farfars strikkede vinterhue? Det var ikke os, nej, nej, det var i hvert fald ikke. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke. Erik og Ved eller Sigurd, ingen af de drenge, jeg har faktisk selv spurgt jer. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke. Hvem har jongleret med fars Playstation og så kaldt ham Gnaven? Hvem har inviteret 80 folk vi ikke kender til grillfest i haven? Hvem har serveret en forret fyldt med regnorm med spidet på en tandstik? Hvem har barberet naboens kat og limet pelsen på mit ansigt? Hvem har vasket bilen med sulfo, kattegrus og verdens største stålsvampe? Hvem har tømt min deodorant og fyldt den op med noget, der gør, jeg lugter af svovldampe? Hvem har syet hul i min sovepose sammen, så jeg ruller ned på gulvet som en skrub forvirret lav? Hvem har puttet frugtfarve i mors natcreme, så hun ligner en drage? Det var ikke os, nej, nej, det var i hvert fald ikke. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke. Erik og Ved eller Sigurd, ingen af de drenge, jeg har faktisk selv spurgt jer. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke. Det var ikke os, nej, nej, i hvert fald ikke.